Basketligaen på Fancy præsenterer sit samarbejde med NordicBasketball.com. Men måske i dag, han skal steppe op. August Haas. Oris Sidney i hjørnet. Sidney Umut. Igen. Devin Thomas. And one. Snart smider blazeren. And one. D. Franklin. Oris. Svendborg til at få hul på byllen. North Fleet fra toppen. Ja. For. Den skal skydes, Oscar. Og det bliver den. 3 point. August Haas. Det er formidabelt taget. Der mod zonen. Det er formidabelt spil rundt. Oliver Strø. De Franklin. Oha. Ah, det er godt set. Og så bliver der ellers lagt. Sikke et overskud, han har i overblik i dag også. Oscar prøver igen. Og den rammer. Og så får vi et dunk. Oliver Strø. Ej, det er godt set. Det var lidt. Oris. Ej, det er flot. Det er flot indspil. Indspil play. Ej, det er flot taget. August Haas. Hvad finder han på? Ned til de. Det er formidabelt spil. Øj, det er godt set. Oliver Strø. Den skal skydes over for Devin. Og det bliver. Nøj. Ej, det er godt set. Man tror lige, han vil skyde. Oris igen. Nøj, Asplunds hænder. 2 point. William Asplund. Ej, no look til Plantin i hjørnen. Og 3 point. Oliver Strø. 3 point.